Bastard werden wollten, wiss ich's. Hilft an Werk am Hafen, wiss ich's. Eller in hver slags frugt. Fordi hvis sex passer på dine tænder, giver dig en god smag og en frisk og renere fornemmelse. V6 efter hvad som helst. Prøv også det nye V6 Pure Mint efter hvad som helst. Tænk hvis en du kender vandt. Ja, husk at spille Lotto, for på onsdag er der hele 50 millioner i puljen til et eller andet heldig dagen. Vi havde ideen til en stor bil, der kan køre 24,4 km på en liter brændstof. 24,4 km på literen er det svært at komme udenom BMW 3-serien. Se dine muligheder på bmw.dk/firmabil. Vi bliver flere og flere mennesker i verden. Forbruget stiger, og dermed også mængden af affald. Hos Dong Energy ser vi affald i et nyt perspektiv, nemlig som en ressource. Dong Energy har sammen med partnere udviklet teknologien Renaissance, hvor vi blander husholdningsaffald med enzymer. I processen udskilles de dele, der kan genanvendes eller indgå som brændsel på et kraftværk, og den organiske del af affaldet omdannes til en energiholdig biovæske, som kan bruges til produktion af blandt andet biogas, el og varme. Med teknologien får vi en mere effektiv udnyttelse af affaldet og mere energi til fremtiden. Dong Energy. Energi i forandring.